Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Angelus. Her er fat i en super flot og elegant sandal, lavet den her flotte konjakfarve. Der er simpelthen sat små guldnitter på begge remme, det gør den altså rigtig fin og eksklusiv. Der sidder også nitter hele vejen rundt her i kanten, og det gør den altså også rigtig fin. Krydsremmene gør, at den kan rumme en god bred fod og har let ved at give sig her over vristen, og så kan den justeres her bagpå, også med et lille guldspænde. Alt indvendigt er lavet i lækker blødt skind, og så har den rågummisåler nedenunder, som er bløde og fleksible. Den rummer godt og er stor i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. God idé lige at imprænere den indenbro med en god skinimprænering, og så ellers give den noget konjakfarvet skocreme eller neutral skocreme for at pleje skinnet. Også lige rense bunden en gang imellem en skinrens, som har en lækker ren sandal hver gang. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.